prøve at vise det her engang. Prøv at se engang. Jeg går midt på en stor flod, Yukon River. Og der er bare sne. Det er sådan helt hul, så når man går, så runger det helt, fordi man går ovenpå, ja i hvert fald tæt på 1 meter sne, tror jeg. Og en gang imellem, så falder man igennem. Det var med sådan 30 cm ned. Så jeg har været i gang i 4, 5, 6, næsten 7 timer.